Grenaa havn, Mito kalder. Mito, Grenaa havn svarer. Kanal 14. Ja, Grenaa havn på 14. Hvor langt har du igen? Ja, vi kommer fra Aarhus og på vej ind og laste og er lige her udenfor, og vi skal vel ligge på vores sædvanlige plads, vi skifter en gang. Ja, hvor meget har I med til Grenaa denne gang? Ah, det er ikke ret meget. Vi har 3-4 tons stykgods af spotteri, og det er ikke ret meget på grund af, at vi har ligget med ferie. Så det bliver ikke så meget denne gang. Og I har lavet skærver i Aarhus? Vi har lavet skærver her i formiddag til Aarhus, jeg har fik fra Aarhus kvart over 11. Den er i orden. Vi skal ligge på den sædvanlige plads på kaj 34, Vestkajen i Nordhavn. Og vi begynder at laste i morgen tidlig kl. 7. Ja, men det er fint. Vi har også bestilt varen inde, der er i hvert fald nogen af dem her. Jeg så har sejlet på ruten her i 20 år til december. Og det kan være, at jeg lå og fiskede lidt og sådan lidt, og så kom hjem og blev gift på Bornholm. Og så synes jeg ikke, jeg ville udsejle på langfart mere. Så var der mulighed for at købe både skiv og ruter på en gang, så sejlt mellem Aarhus og Rønne. Jeg går op til, når vi kommer i havn, så går vi op til maleren. Så har jeg skrevet op, hvad der kommer, sådan som man kan se. Nogenlunde så tilrettelægger vi lastningen. Men vi har da noget flyttegods, som vi har spurgt på flere steder, og som vi er heldige på. Der er ikke meget mere, vi har ringet om hele tiden. Nej, 8 kubikmeter. Det er der ikke helt noget, det er de der 100 kubikmeter, jo. Ja, ja. Det har der ikke været meget. Nej. Ah, men det er der ikke noget at gøre. Det, det går nok. Så er der også nogle tomme tønder nede for kommunekemi. Det er jo, ja, det er jo meget rart at have dem hver gang. Ja, ja. Så ved du, du skal sejle dem fyldte over igen. Hvis de skulle tage imod dem i kommunekemi, så er det da godt. Ja, ja, nemlig. Så er der Pelle, Ellen Most og der er noget maskindele fra, fra Dania. Ja. Der er en Morris Maskot med også. Ja. Eller? Ah, det er ikke mange tønder. Nej. Jeg skulle da ikke være noget andet en gang op ad døren med proviant med skibshandler. Skal der have noget proviant? Ja. 8 liter mælk, kassof, en kasse vand, i oksesteg. Ja, selvfølgelig. Nå, det lever godt, jo. Det kan da godt være, de gør. Det kan da være, de gør. Ah, ja. Åh, jo, det er rigtigt nok. Der sætter vi sgu bare hen og så stue af med paller. Ja. Ombord på skibet, der er vi en havnearbejder til hjælp. Og så er vi en 2-3 mand fra skibet selv, der hjælper til at gå og passe på godset. For der er jo ikke så meget at lave, det er kun at trække en gaffel ud og sætte godset ned. Arbejder, det ligger i at passe på godset og sørge for ikke, der sker det noget. Og så går der 2 mand på kajen, plus en truckfører, som kører godset hen der. Og så går det fint der, og det kan sagtens lade sig gøre med de folk, vi er her. Ja, der skal paller. Eller prøv at se, kan der grønne forstof ind der? Ja, det kan der. Bjørn, vi venter lidt med paller her, for vi ser, om der har gået en forstof ind her. Kan der ikke det? Det er lige ved at tro. Mito, det er jo et gammelt skiv efterhånden der. Og den er jo ikke firkantet som de moderne skive, der går lige ret ned. De har firkantet lasterum og forskellige sådan noget. Vi laster fra Rønne, når ikke der er stykgods, så må vi laste ralt fra Rønne. Og når det kommer ned i lasten, så kommer det så langt ud i siderne. Og sådan der kommer en krab ned og hente det, så må vi skovle det ud fra siderne, og det er både for dyrt og for stort arbejde og ødelægger for meget, som i forhold til et moderne skib, det er helt firkantet lastrum og det hele, så der går ingen tid med at losse sådan et skib i forhold til den her, og det er også en af grundene til de utilsvarende i skibet. Ja, så kan man. Kan I bare få? Nej, altså, man skal jeg selv være med over det hele, når det er ens egen skib og sådan noget, for havde jeg nu været skibber, det har været rederiskib, så har det ikke været mit arbejde noget med at laste og losse. Så mit arbejde, det har været at sejle frem og tilbage. Men på grund af, at mig selv står som ansvar for alt gods, vi har med frem og tilbage, det er mig, der står til ansvar, når vi kommer i havn, og det er ødelagt og det hele. Så er man nødt til at selv være med. Alt, hvad der er gået i stykker, det får vi regning på og får lov til at betale. Og det slipper man ikke. Vi sejler sådan set mellem alt mellem himmel og jord, som vi siger, men det meste, det er dagligdagsvarer og foderstoffer og sådan en masse traktorer og jernvarer. Det er det daglige der, men hvis der kommer nogen specielt gods, så tager vi også det med. Hvis der er en, vi har selv en flyvemaskine har vi haft med, eller en sportsflyver har vi haft med frem mod tilværet. Men almindeligvis så er det dagligdagsvarer, foderstoffer, jern og traktorer og
til byggeri og olie og sojaolie og alt dagligdags varer, dem transporterer vi ligesom en anden købmandsforretning. Men ellers er der private møbler, der er mange, der flytter, og det er den billigste vej på Kammesen. Skulle de have en flyttebus, det blev meget for dyrt. Så tager vi det med for lidt billigere penge. Ja. Det kan lade sig gøre. Det har jo også en afsigende af godset, det står meget kompakt med plader imellem der. For hvis vi kommer ud i dårligt vejr, så går vi hurtigt ned i, meget ned i fart, halv fart, og hvis der kommer store søer derinde, som slår på siden af skiven og noget, så skubber godset sig. For hvis vi skal ligge ud i dårligt vejr, for maskinen skal jo ikke kan forankre nu, for det der er for dybt der, og godset kan give sig, og vi vender tværs i søen, så vil sådan et skib forlise inden for kvarter 20 minutter, så vælter det simpelthen der, når hele lasten den skubber sig. Ja, så er vi ved at være klar. Nu må vi bare have startet. Og du er selv maskinmester? Maskinen. Ja, jeg er selv maskinmester, ja. Så det er en gammel 4-cylinder Alfa diesel. Det er en stor en. 320 heste er den på der. Ja. Og sådan en, den starter med luft. Altså, man komprimerer selv, vi laver selv luft og det hele tiden. Men nu har vi luft på tankene. Ja. Så det er ikke nødvendigt. Det vil sige, at den er lige klar til at starte? Den er klar til at starte. Man skal se efter, om den står i top, som man siger, cylinderne, jeg skal starte på, de skal være i top. Ja, det gør jeg altid inde i... Og så har vi nogle ventiler og sæder her, der skal være lukket, udstødningsventiler, og vi kalder dem snøfteventiler. Ja. Det hedder det ikke. Der er jo en her, den var ikke lukket. Hvis man glemmer det, så vågner man, som sagt. Det Hvad vågner man? Hvad vil det sige? Der kommer et mægtigt knald, og så ildstråler ud af den der. Så det skal man have lukket dem der. Det vil sige, der er et gevaldigt tryk på derinde i det der. Ja, ja. Kan det ikke være ret farligt at stå her? Ja, det er meget, der er meget stort tryk på det her. Ja. Så man kan faktisk blive slået ihjel af det, hvis der sker et eller andet. Hvis den ryger ud eller sådan noget. Ja, ja. Men det er nummer ved, det er ikke der. Og så giver man den selvfølgelig lidt regulator og sådan noget der. Og så skal det starte... Det vi andre kalder choker, når vi skal starte bilen, eller hvad? Det kan man godt sige. Det er choker. Det er choker, når regulatoren så starter den godt nok med lidt mere. Og så skal man se efter, om det hele er lukket. Det er lukket, og så går man op og åbner for luften på den anden side. Ja. Men der er der ikke så meget plads at komme over her. Men det går jo selv plads. For mig. Hvor tit skal du egentlig ned og kigge til maskinen, mens I sejler? Hver fjerde time kan den holde sig i olie. Og nu var der olie på og det hele, og så er der luft også. Og så kommer man over her. Ja. Og så lukker man op for luften på et kuglehåndtag her. Ja. Og så er det helt klar og sådan noget der. Og så, hvis der er mere, altså inden vi starter, så nu larmer den der meget væk. Nå, så kan jeg prøve at starte. Altså, det vil sige, nu kan vi ikke snakke mere, når... Når jeg trykker her på, så kan vi ikke snakke mere der. Nej. Vi skal ikke blive forskrækket eller noget. Nej, jeg skal lige vide nu. For at blive skipper på sådan et skib her, der skal du være maskinmester? Nej, man tager en lille duelighedsprøve i maskiner, og så må man selv lære resten. Ja, ja. Det kan man. Og du kender den her maskine ud af ind? Det daglige kender vi. Vi kan ikke lave alt. Altså det mere tekniske, som man siger, hjerte ind i, det kan vi ikke gøre noget. Har du nogensinde haft motorstop ude på CSS? Ja, men det er jo sådan mere med vand og sådan forskellige. Aldrig. Altså, du har aldrig været slæbt ind? Nej. Nå, men lad os komme til Rønne. Ja. Lad os komme til Rønne. Vi prøver en gang der. Ja. Så er vi klar. Papirerne er klar. Det er noget der. Jeg kan se, du har lavet regningen klar allerede. Ja. Og det er ikke på den last her, vel? Her. Nej, det var det. To foregående. Ja. Vi har ikke regnet tons nu, men det blev som sagt ikke så pokkers meget der. Nej. Vi håber, der bliver mere næste gang. Det gør vi. God tur. Vi får fint weekend. At være hjemme, og solskin og det hele. Ja, det er lækkert. Ja. Ikke? Det siger vi, Ejkild. Ja, okay. Så starter vi. Kan jeg smide trosserne? Hvis du har tid, så må du godt smide fortrossen derhen. Så så må vi se at komme afsted, og nu er maskinen jo startet af det hele, og så kobler man til med kobling og skrue. Og så hen i foran, der har vi et spring ind, hvor vi skal have skive fra kaj, vi kan ikke komme fra kaj, som vi ligger her. Så har vi sat et spring ind, som det hedder, et der går agter efter. Og så et står et spring, det er altså en fortøjning? Det er en fortøjning, der går agter efter, så jeg kan få skivet. Og så sejler du fremad, og så presser du ud? Så presser jeg agteren ud af på skivet der, så det gør jeg ved at dreje. Roret, det gør man ikke med sådan et som det der mere, det er elektrisk. Så drejer jeg roret, altså styrroret nu, og så går
agterenden på skive ud. Ja. På sådan en lang skive, det kan man jo ikke ligge ved langt. Altså, der ser vi lige imod derude. Nej, vi skal have altså, agterenden meget, meget langt, ja, langt ud. Og så skal du bakke? Og kun når jeg bakker, og så skal den her skive her, det skal den ekstra langt ud. For når jeg bakker, så slår den agterenden styrbord igen med det samme her. Gør den det? Ja, det er, altså, det er skruen, der bestemmer det. Her der har vi en amkastskrue. Ambærskrue der, og så står den styrbord, der fast skrue, så står den bagbord. Så kunne man godt lægge ved kaj, som vi gør her, så lige kører ud. Men det kan jeg ikke her. Det vil sige, at du skal kende skibet og vide, hvor meget det trækker? Det skal man efterhånden samle en nyte. Når man lige har fået skibet, så skal man tage lidt forsigtigt på vej først, indtil man lærer det og kende og sådan noget. Ja, fordi de er et skib, de sejler ikke ens? Nej, der er ikke to skib, der sejler ens der. Og sådan her, der skal ekstra langt ud, så bliver den lidt mere skrue, hvis vi skal lidt hurtigere ud, når det er fint vejr, så der er ikke noget, der bomber henfor. Nej. Og så håber vi bare, at de har finder det hele imellem henfor, så, ikke? Ja, ja. Så det kan der jo godt komme lidt bomberi herhen der. Men det hele, det er slået til nu, og så kører vi bare ud på den måde her. Ja. Og så når den kommer lidt ud, så bakker jeg, og så lader de gå derhenne. Og så kommer agterenden den vej der, og så skulle foran den gerne gå den anden vej der. Og så det er noget. Nå, det er radioen, vi har fået tændt nu. Ja, det er vi. Den er altid i gang, når vi sejler. Den er altid i gang. Det skal den være. Ja. For hvis der lige pludselig en færge, der sejler, så råber han til os jo. Ja. Så, at vi er ved at lave noget galt der. Ja, ja. Men nu er vi sådan set langt nok ude der, så slår mig hen og vender skruebladene. Nu vender jeg skruebladene, og så går den back. Vender skruebladene? Det vender de. Nej, det er olietryk. Det er olietryk. Så vender de. Så nu sejler skive back, og så slår den agterenden indad igen der. Så. Ja, ja. Og så skal vi også være i gang der, når vi kommer ud der, sådan vi bliver ved at færge der. Ja, det er en vanskelig havn at sejle i. Ikke Grenaa der, for der er fri udsigt, og der kan man se alting der. Altså. Men man må ikke sejle for stærkt, det må man ikke i nogen havn, der skal vi tage lidt langsomt og sådan noget der. Kun når vi runder havnmål, så kan vi begynde at sejle igen. Ja. Det, altså. Hvis nu der er meget tåge, hvad gør du så? Der kan så har vi havnearter, som vi kalder det, og så meget forsigtigt ud og for at se, om ikke der kommer andre. Men det kan godt lade sig gøre der. Det. Kan det lade sig gøre at sejle her i... Hvor togen er så tæt, du ikke engang kan se en meter frem? Ja, ja, det kan godt. Ja. Det sker tit, vi sejler fra Grenaa til Rønne, hvor ikke vi kan se foran og skive. Men altså også ud af havnen? Også ud af havnen, ja. Det kan både ud og ind i den næste havn og det hele. Ja. Det kan godt lade sig gøre. Det er så fint. Og du styrer det hele ved hjælp af den lille? Jeg styrer med pinden her, ja, der. Indtil vi kommer ud af havnen. Ja. Og vi er faktisk ved at være der nu. Ja, så når vi kommer ud igennem havnholdet derfra, så sætter vi autopiloten på. Autopilot? Ja. Så kører det helt automatisk der. Ja. Den skal jeg høre lidt mere om, den der autopilot. Ja, det er en, altså den styrer skivet selv efter en gyro, vi har her, som altid har retvisende kurser der. Så går vi hen og indstiller kursen på den her. Selvfølgelig så skal vi også vide, hvad vi skal styre. Der har brugt mig før i tiden søkort og lære passer ud og der. Det har vi ingen problemer med i dag. Der har vi, som vi siger, en shipmag, og der har vi indkodet alle i. Så finder man lige ud af, altså, hvad vi skal styre. Går hen og koder ind der. Så er der telefonen. Var det ikke? Jo, det var til. Lad os se. Du må hellere tage den. Hallo. Hej, goddag, Lav. Vi er inde ved Nititin i morgen. Ja. Ja, hun ser ud med kranen på mandag. Vi har ikke noget. Vi skal laste gift til Nyborg. Nej, så er der ikke så store problemer der. Altså. Så er der ikke så store problemer. Ja. Nej, men Nititin i morgen. Ja. Ja. Men det ser vi så. Jamen, det er fint, der. Nej. Var det derhjemmefra? Det var havnkaptajnen fra Rønne, der spurgte, hvornår vi er inde. Ja. På grund af, at jeg er interesseret, at de skal gøre plads til os til løssejler og alt sådan noget. Det er jo Rønne fyldt op med. Ja. Så har vi fast plads i Rønnehavn, for vi også har lastet. Du er ved at snakke om din maskineri. Ja, så har vi en shipmæg. Der er noget nyt her. Så i stedet for at sidde og kigge efter søkort, så har vi kodet ind, så man kigger her. Nu skal vi efter hæsløen. Så kører jeg bare på den her. Så kan jeg se, at vi skal styre 114 grader og har 26 mil til hæsløen. Så går jeg hen og sætter den her. Den her på 114 grader. Og så kobler selvstyren til. Trykker den knap herhen. Så kører skivet automatisk, det vi kalder autopilot, det her. Kunne du så sætte dig ned og drikke kaffe? Det kan jeg godt, men jeg skal jo holde øje med, om der kommer andre skive eller noget. Men skive, det autopiloten, den styrer meget bedre, end hvis vi havde styret med hånden der. Så. Vil det sige, at der er en styremekanisme et sted nede i skibet? Ja, der er altså, vi har selvfølgelig ude agter der, der sidder alt det, der kører. Men selve styremekanismen, den sidder også her i. Den sidder også der.
men det skal jo selvfølgelig køre sammen, alt sammen jo hele vejen igennem. Lige ud fra styrmaskinsrummet og så hele vejen op og den der store, hvor vi sidder derhen også. Altså. Det var det, du mente, da du sagde, at I brugte ikke den der, altså rettet. Nej, det bruger vi slet ikke mere. Det har faktisk aldrig nogensinde drejet et sekund. Det er aldrig en omgang eller noget. Der har vi jo, altså vi har et kompas her, men det er kun nødkompas for at styre skivet. Og den bruger man ikke mere på grund af, at vi har jern på dækket, og ligesom bilen, der står derude, og alting, det vil jeg dreje med det samme. Kan det virke på den der? Ak ja, det er som vi siger, vi kan prøve bare her med en skruetrækker, hvis man står på en skruetrækker. Nu står den jo på, den står på 697 grader, så bare man lægger den her, så farer den med det samme helt hen på 105-110, og den vil fortsætte. Den bliver ved at fortsætte. Så vil vi jo aldrig nogensinde ramme på regn eller forskellige steder, jo det er. Så. Jamen, mere skal der ikke til, hvis man står med sådan en i lommen. Der må der i tidens løb være mange, der er sejlet forkert på... Man tog meget højt på det der. Man tog meget højt, men det kunne godt sagtens komme til, hvis man stod med en lighter i lommen eller noget. Så kunne man godt styre forkert der. Ja. Men så må vi jo regulere det, når vi nærmer os land og sådan noget. Dengang der sejlede vi jo ikke så præcis, som vi gør i dag. Der måtte vi jo tage nogle store armsving en gang imellem. Og, eller også sejlede vi jo lidt efter sø. Vi kan bare mærke, kun vi har sø og vind og sådan noget, så gik man dem. Der skal du så alligevel, når der er mere sø, skal du så være mere opmærksom? Nej, ikke med den styrer fuldstændig. Den styrer bedre, end vi har gjort med den her. Ja, men altså hvis nu søerne ligger forkert, skal du så ikke samtidig hen og... jo, men det er på grund af, at vi sejler med stykker og sådan dækslast og sådan noget. Så ofte kommer det, man kalder en stor sø, så skal man dreje, så ikke vi får den lige på siden eller sådan noget. Det må man stå, når det er dårligt vejr, men... Det sker jo ikke så mange gange om året. Det er faktisk kun i dårligt vejr, at du skal stå og styre. Der skal vi stå og styre med pinden, som vi siger derhen der. Ikke med ret. Kan man ikke let sidde og falde i søvn på sådan en lang vagt? Men det er det, man skal passe på. Så purer mig den anden ud og siger, så nu skifter vi, hvis det er. Ja. Men vi sover jo næsten hver nat, så det skulle vi kunne holde til. Ja. Men der er der nok nogen, der har gjort det gennem tiden. Men det må ikke ske. Du har vagten nu? Jeg har vagt nu de første 7 timer. Fordi jeg skal lave mad til aftenen der, og så har jeg, og så passer det bedst, så jeg skal have vagt igennem Pastorokanalen. Det er sådan, vi har reguleret det. Nu er der ret meget støj heroppe. Jeg vil egentlig godt, at vi kunne snakke en lille smule mere. Kunne vi få styrmanden til at... Så går vi bare ud der, så kalder vi bare på styrmanden. Jamen, kan vi gøre det, og så kravle ud foran? Ja, vi råber bare med Jens der, så. Jens, gider du at styre? Ja. Eller se efter der? Ja. Altså, vi skal styre det, der ligger til 114-15 stykker der. Ja. Bare en 3-4 timer. Hvor stærkt sejler vi egentlig nu? I øjeblikket sejler vi cirka 8,5 knop. Det er en 15,5 km i timen. Er det din tophastighed? Det er tophastighed, ja. Det er. Vi kan sejle stærkere, men det kan ikke svare sig på maskinen der. Det er for dyrt, hvis vi sætter mere knald på. Hvornår er vi så i Rønne? Hvor lang tid tager det? Der går cirka 20 timer fra Grenaa, og det er jo lidt nærmere, end vi plejer at vand, men 20 timer, før vi sejler fra Grenaa til Rønne, hvis det er det vejr, som vi har nu. Der kan selvfølgelig være mostrøm og movind, men som vi har i øjeblikket, der er det 20 timer. Gennem de sidste 20 år, der har dine dage lignet hinanden fra mandag til fredag. Hvordan forløber de? De forløber med, at når vi starter, hvis vi siger fra mandag morgen, der står vi op og losser skivet og laster om eftermiddagen, og så tager vi hjem og spiser aftensmad, og så sejler vi ved 7-8-9-tiden, når vi har set TV-avisen der. Og mandag aften sejler vi, og så hele tirsdagen. Og så kommer vi til Grenaa eller Aarhus, eller hvor vi nu skal hen på vej fra Bornholm, tirsdag aften. Og så ligger vi stille til onsdag morgen, og så losser vi skærver, som vi har med fra Bornholm onsdag morgen. Og så sejler vi til Grenaa og laster stykkos torsdag morgen. Og det er tradition hele tiden der. Fast rutefart. Hvordan er den daglige rutine? Den daglige rutine, den er faktisk også mig og styrmanden ombord. Vi har vagter og mandskabet, dem vi har ombord der. De står op om morgenen sammen. Måske lidt senere, end man gør hjemme. Og så går de ud og banker og rust. Og der er ikke andet at tage sig til. Og det er en 8 timers arbejdsdag? Nej, det hedder sig 8 timer, men hvis det er lidt dårligt vejr, så bliver det 5 timer. Men så er der heller ikke noget med, hvis det er fint vejr. Så arbejder de måske lidt længere også. Men
Og du men står ikke med klokken? Nej. Det kan vi ikke på så små skive. Hvordan bor I? Vi har ikke de bedste forhold ombord der. For der er lugar, der bor tre mand henagter, og de har ikke for gode forhold. Men når ikke vi er der hver dag, skulle vi have sejlet længere omkring, og sådan, så de skulle opholde sig der mere, så har det ikke været for gode. Men de klager dig, det er sådan rimeligt. Ja, det. Hvad med mad? Det er mig selv, der står for mad, og når det er fint vejr, så får vi lidt bad og spiser, og er det dårligt vejr, så laver jeg sådan lidt mere hurtig mad der. Men for nogle år siden, der havde vi en rigtig, rigtig stor og flot dansk småskibsflåde. Hvordan ser det ud i dag? Det ser ikke ret godt ud i dag. Det kan man både læse i aviser og det hele om. Og det er på grund af, at det er meget for lille fragter derfor. De kan ikke give noget lønning og kan ikke forrente skivene. Og så er det på grund af, at det er DSB der, der spiller ind der. De kører jo billigere, end vi kan sejle. Og det har vores foreninger kæmpet imod i mange år med, at det skulle jo være billigere at transportere det til søs, som vi kører her, end kører det med lastbiler på vejene og over Storebælt og farlige gods og det hele. Men de mister det mere og mere. Og den danske indrigsflåde, som vi er her, der er faktisk, det kan tælles på en hånd, de skive, der er tilbage, der sejler herhjemme. Og der er jo mange skive for 20 år siden der. Og de forsvinder langsomt, hvis ikke der bliver gjort noget. Men det kæmper de om, hvad der skal gøres. Men hvis DSB bliver lov til at gøre, som de vil, så er jeg bange for, at de stopper. Så er det nu de andre nationer, der overtager? Ja, det er især hollænder og tyskere, men det er nok på grund af, at de har fået bedre skive, end vi har. Vi sejler med de gamle, der er skive endnu, som vi sagde. Hvor hvorfor skal gør vi det? Vi kan ikke få skibskreditfonden, som vi har, når jeg ikke låner penge. Det kan man. Det er kun til nybygninger. Jeg kan ikke købe et skive, der er 10 år gammel, og så få billig lån. Jeg kan bygge et nyt til 20 millioner, men det kan jeg jo slet ikke få rent. Så kan jeg få skibskreditlån. Men jeg kan ikke købe et skib, der er 5-6 år gammel, og så få skibskreditlån. Det er umuligt. Så skal jeg skaffe pengene til den høje forrentning. Men det vil altså sige, at de nationer inden for EF, som vi konkurrerer med, de får faktisk nogle subsidier og nogle støtte fra staten, som I ikke får, som vi ikke får i Danmark? Efter hvad man hører, så får de jo store subsidier. De vil ikke indrømme det, men det ved det. Altså, det ved man bare, at de gør det. Og, ja. Og det vil staten ikke give godt nok. Staten hjælper der skibsværfter, men det er stadigvæk til 10.000 tonner og 20.000 tonner. De hjælper jo ikke skibsværft til at bygge 10 skive til os. Og det er der jo slet ikke penge i eller noget at leve. Det vil jo ikke gavne beskæftigelsen. Men hollænderne, de må åbenbart foretage en meget billig forrent på de store skive. For de sejler med skive til 20-25 millioner og sejler med kalk og korn og skærver. Og det kunne ikke gå rundt i dansk fart. Selvom vi kunne sejle på samme betingelser, så kunne det ikke gå rundt og leve. De sejler altså med det, som vi sidder og sejler med? Det er det, som vi alle sammen sejlede med. Ja. Danske skive, de sejlede kalk fra Faxe Ladeplads til Sønderborg over hele Danmark. Det er næsten ingenting mere. Hver anden lille skib, vi ser her, det er jo enten tysk eller hollandsk eller svensk, ikke? Ja, der ligger ikke ret mange danske havne mere. Tag nu ham, der lå i Grenaa, har lå en stor tysker, som altid har været tysker åbenbart der. Der stod faktisk også Hamburg i røven på ham der. Men så havde han sådan et eller andet mærkeligt flag oppe. Men han er stadigvæk en tysker, han må bare have fremmed besætning, for skive er i realiteten registreret i et fremmed land, selvom der står Hamburg i jagtanden på ham. Du har sejlet faktisk i 20 år på Rønne til Aarhus. Og efter der lige var holdt et lille jubilæum for dig i år, så flyttede du til Grenaa. Hvorfor? Ja, det var lidt kedeligt, for vi havde regnet med at få 20 års jubilæum i Aarhus der. Men så fik vi at vide alle vores kunder, at vi skulle gå langt ned i priser, hvis at vi skulle fortsætte med det gods, vi havde. Og så undersøgte vi andre steder og andre havne. Og det er blandt Grenaa, og det fik vi at vide, at hvis vi kom på lastet der, kunne vi gøre det med de folk, mindre folk i hvert fald, og til meget, meget billigere penge der. Så selvfølgelig, vi har havnearbejde i Grenaa også, men som at sige, der er ikke nogen stevedorer i baggrunden eller noget. Der har vi næsten halveret den, ja, overhalveret den her på den ene, selvom vi selvfølgelig også har folk der, men der er ikke så mange mellemhandlere, der skal have penge mere, som det var i Aarhus. Du mister vel også lidt fragt ved at gå til Grenaa? Vi har mistet en masse gods, efter vi flyttede til Grenaa, men vi kan også næsten halvere det, og alligevel gå lige så godt. Er det så meget billigere i Grenaa? Så meget billigere det i Grenaa, det er altså. Men som sagt, vi har jo gået meget ned i fragt, selvom udgifterne lige har været afsted jævnt. Det gør de jo over det hele der. Og vi får ikke det samme i fragt i dag, som vi næsten fik for 6-7 år siden. Vi har gået ned under
kontrakten, som vi fik for 6 uger siden. Så skulle vi jo finde på noget andet, og så undersøgte vi forskellige forhold, og så blev det altså grænere. Du lyder jo ikke så optimistisk. Hvad er egentlig fremtidsudsigterne for Mito og din rune? Altså, jeg kan sige så mange andre, vi sejler fra dag til dag eller uge til uge. Der er ikke, hvis der er en, der kommer hen og siger, kan jeg få gods med om 2 år. Det vil jeg ikke kunne love ham på. Det tror jeg ikke på. Altså, jeg har det ligesom alle andre. Hvis der kommer ind og giver et godt tilbud på Skive, så ryger det nok. Altså, vi vil godt fortsætte med at sejle, hvis der kommer gods nok. For jeg kunne da godt tænke mig at sejle her til resten af min tid, til jeg skulle pensioneres en gang. Hvad skal du have på Skivet? Det er simpelthen ikke så dyrt, men hvis 800-900.000, så kan jeg komme ud af det. Når vi nærmer os Øresund, så har vi jo Kronborg, og så kommer vi ind i det smalleste sted, vi har faktisk, det mere trafikeret område i Danmark. Ja. Og der er jo her om sommeren der masse løssejler og småbåde, som vi skal se efter hele vejen igennem sundet. Og der er nogen, der ligger og sejler på kryds og tværs, så der kan man ikke sidde i sine egne tanker ret længe ad gangen der. Når man har alene værk der om natten, så står man mange gange i sine egne tanker, men man har jo stadigvæk det i sig, der skal holdes øje med. Man kan godt stå og være langt væk i sine tanker der, men man holder stadigvæk øje med radaren. Man kigger automatisk i radaren og kigger ud omkring, og så lige pludselig, hov, der var der noget der, tænker man i radaren. Så kigger man en gang til, for man holder øje med det, men man tænker på alt og ingenting der. Tiden den går hurtigst, når man står helt afslappet. Man kunne selvfølgelig godt tænke sig i samme tid, i hvert fald før i tiden, dengang man var yngre, det har haft et stort skiv med rigtig bøf i, som man sagde, med maskinkraft til at kunne. Man var slet ikke nødt til at tage hensyn til vejr og vind og moderne skiv og det hele der, men det forsvinder med alderen der, så har man slet ikke de ambitioner mere. For det ved man godt, det kan ikke lade sig gøre livet. Hvis man havde sådan et skiv i dag, så skulle man knokle fra morgen til aften, bare for at rente afdrag og gælde det hele, og måske 11 måneder om året der. Kun fri en måned om året, højst en måned, og det er jo, når skivet lå på værft, så skal man være der og leve der. Men det man stod sådan og tænkte der, dengang man var 25-30 år, der var det nok en strøm. Ja, det var det. Du kunne måske tjene mange flere penge på at tage en hyre på et andet sted. Ja, det kunne hvorfor man nok. Hvorfor gør du det ikke? Ja. Nu har jeg været selvstændig altid, kan man godt sige. Altså, mens jeg har sejlet her. Men de småskive, vi sejlede med, der var vi også en lille smule. Altså, vi var mundslandet, men vi var ikke underlagt. Vi passede os selv. Vi havde et arbejde at udføre ombord. Stoppe om morgenen, og jeg har aldrig prøvet at skulle møde, der har stået ind og ventet på mig og kigge på klokken, når jeg kom der. Altså, vi har altid haft, siden jeg var 14 år, har jeg selv bestemt arbejdstiden, kan man sige. Sådan var det på småskivene dengang. Og det ville blive lidt svært. Ja, det ville det, for vi skulle have vores, på småskivene skulle vi udføre vores arbejde. Om vi ville bruge lørdag, søndag eller aften, det var der ikke nogen, der. Altså, vi havde et arbejde at udføre. Der var ikke noget med, at det var 7-4-top eller 7-5-top. Det har jeg aldrig prøvet. Og det, jeg har sådan en indtryk af, at her ombord i 4-5 mand, I har det knagende godt med hinanden. Jo, altså når vi har sejlet sammen i så mange år, i 16-17-18 år, så kan vi komme op og diskutere, men det er jo ikke mere, end alle andre kan. Men hvis ikke vi kunne have ind, så kunne vi ikke have sejlet sammen i så mange år jo. Altså vi kender vores arbejde og kender hinanden. Og så er det meget godt at komme lidt fra hinanden en gang imellem, men hvis ikke det kun har gået, så er vi ikke sejlet sammen så længe. Det er det. Hvad er det, der gør, at livet som sømand, hvad er det, der gør, at det er så godt? Det er nok det, der mig selv bestemmer en lille smule og kan slappe af, for det er jo ikke timerne, vi har mange flere timer end alle andre, men det er åbenbart frit. Altså, der er jo ikke nogen, der står på ryggen af en hele tiden, og så når man er opvokset i det. For jeg tror, hvis ikke man har været opvokset i det, så kunne man ikke gjort det. Og når I nu kommer til Rønne, hvad sker der så? Når vi kommer til Rønne her fredag, så bliver der lukket af over det hele, og så tager vi hjem der. Så selvfølgelig, jeg går og passer Skive i Rønne, men der er ingen ombord. Vi har 2 drenge, og hvis de kender nogen i byen, men Skive, det ligger helt dødt fra fredag til mandag morgen der. Og så er skibet hjemme og passe haven? Så er jeg hjemme i haven og ved Travløv.